Hvor er Diva? Oh my god. Det var fandme tidligt. Ja. Når jeg ser Jakob, der lige væsker en grøn gris. Altså, jeg kan simpelthen ikke klare det overhovedet. Jeg er nervøs nok i forvejen. Nå, Diva. Nogen, der er nervøs? Ja. Spændt. Ja. Den store finale finder sted senere i dag. Finalen kommer til at stå mellem tre Divaer. Patrick er den ene af dem. Stephanie, Jeanette og Joanna kommer til at forlade os lige om lidt. Hvem er det bliver, afgør I i en jungle diva-quiz. Shit. I kommer simpelthen til at dyste på jeres viden om de dage, I har tilbragt i jungle. Jeg synes, at det er noget rigtig fis i en hornlygte, eller hvad man siger, at vi skal til quiz. Jeg kan ikke huske noget. Jeg husker som en regnorm, hvordan fanden skal jeg huske, hvad vi har lavet i den her jungle en hel måned?